Altså, jeg vil sige, jeg er jo ikke overrasket over, at der er et rødt flertal. Hvis vi ser, hvordan de kom resultaterne rundt omkring i kommunerne, så kan man se to klare tendenser. Partierne til venstre for midten, specielt SF, går frem, og borgmesterpartierne går lidt tilbage, uanset om de er røde eller blå. Så den effekt bliver jeg selvfølgelig ramt af, for jeg har jo ikke et SF på højrefløjen, sådan i citationstegn, som fanger alt det op, som der skal til for, at vi bevarer vores flertal. Men stadigvæk, der er altså et stykke tid fra de sidste interviewet i den her meningsmåling, til vi har valget, og jeg tror ikke, man har forholdt sig særlig meget til, at det er et lokalt valg, og hvem man egentlig vil stemme på. Der er jo personer, man kender på flere lister, så det her kan komme til at se meget anderledes ud. Er du fortrøstningsfuld? Jeg er fortrøstningsfuld, ja.